Klokken er nu 5:35, 36, og jeg har hentet bukken, som jeg skød på de 182 meter. Man kan her i det våde græs se, hvordan jeg har gået, hvor langt jeg har været ude. Sporet er hele vejen. Som sagt 182 meter. Skuddet er lidt langt tilbage, men bukken får endet. Så ja, også en lidt lang afstand. Og den var lidt urolig, da den drev med råen. En fin sekser. Rigtig fin kraft i rosenkransen. Ikke så kraftig på selve opsatsen, men trods alt nogle fine, lange forsprosser. Jeg kan se skuddet, det sidder temmelig langt tilbage og har sikkert lavet hul i maven. Ikke godt.